Okay, i den her video vil jeg gerne bevise formlen for differentiation af produktet af to funktioner, også kaldet produktreglen. Og den går ud på, at hvis man har to funktioner, f og g for eksempel, som er differentiable i x0, så vil differentialkoefficienten af deres produkt være lige med f mærke x0 gange g af x0 plus f x0 gange g mærke af x0. Og til at bevise det her vil jeg bruge tretrinsreglen. Og første step i tretrinsreglen er at finde y-tilvæksten, eller delta y. Og så man gør det, er at man bruger den her, kan man sige, formel for det, som er f af x0 plus h minus f af x0. Og fordi vores, kan man sige, funktion er f af x gange g af x, kan vi altså sætte det ind i den her. Så vi får f af x 0 plus h gange g af x 0 plus h minus f af x 0 gange g af x 0. Så vi sætter altså den her funktion ind i den her funktion, så vi får det her. Næste step er jo så at finde sekanthandlingen. Og så man gør det, det er egentlig bare, at vi sætter alt, eller vi dividerer egentlig bare y-tilvæksten med h. Så vi sætter egentlig bare alt det her, som er f af x0 plus h gange g af x0 plus h minus f af x0 gange g af x0. Og så sætter vi alt det her under h. Og nu er egentlig næste step at finde, eller at lade h gå mod 0. Men lige nu kan vi egentlig ikke gøre det, fordi at h står i brøken, og vi kan jo ikke dividere med 0. Så det vi kan gøre, vi kan gøre brug af et lille trick, hvor vi tilføjer nogle led til formlen her, og så kan vi altså rykke rundt på lidt ledene, og så får vi altså, så får vi noget, der kan lade sig gøre. Så det vi kan gøre, det er, at vi kan indsætte et andet udtryk for 0, så, som er det her, minus f af x0 gange g af x0 plus h plus f af x0 gange g af x0 plus h. Og det her er lige med 0, som I kan se her. Fordi at de her to led går ud med hinanden, eller ja, det er jo egentlig bare to led, der går ud med hinanden her. Og det vi kan gøre, at vi kan indsætte den her ind i den her formel her. Og så hvis vi gør det, så får vi altså en rimelig lang brøk. Så vi får altså delta y over h er lige med f af x0 plus h gange g af x0 plus h. Og så sætter vi altså det her stykke ind her. Så vi siger minus f af x0 gange g af x0 plus h plus f af x0 gange g af x0 plus h minus f af x0 gange g af x0. Det kan lige være der. Alt det her skal divideres med h. Og så kan vi se, at det her stykke af formlen nu er, det er det her, så det er altså bare lige med 0. Og nu når vi har en masse led heroppe, så kan vi altså faktorisere lidt. For eksempel kan vi sige, faktorisere det her, den her g af x0 plus h. Så vi kan sige f af x0 plus h minus f af x0. Og det kan vi så gange her, hvor vi sætter den her funktion ud af parentesen her, g af x0 plus h. Og så kan vi faktorisere
den her side, hvor vi altså tager f af x0 ud af, ja, vi tager f af x0 ud af, fra parentesen der. Så vi siger f af x0 gange g af x0 plus h minus g af x0. Godt. Så nu har vi altså to led her. Vi skal også lige dividere det med h her. Nu har vi så to led i den her brøk, hvilket gør, at vi kan opdele brøken her i to led. Så vi kan sige, f af x0 plus h minus f af x0 over h gange g af x0 plus h. Så det er altså det her stykke. Og så siger vi plus f af x0 gange g af x0 plus h minus g af x0 over h, som er det her stykke. Og nu kan vi altså lade h gå mod 0, fordi nu har vi skrevet det på en anden måde, så at vi kan se, at den her del af udtrykket her, er jo, hvis vi lader h gå mod 0 her, så kan vi egentlig bare se, at det her det er egentlig bare differentialkoefficienten for f af x0. Og ligeledes kan vi også se her, at hvis vi lader h gå mod 0 her, så vil det her jo bare være udtrykket for differentialkoefficienten af g af x0. Så hvis vi altså, hvis vi gør tredje trin her, som er at tage grænseværdien og lade h gå mod 0 af hele den her funktion. Jeg tror faktisk, jeg skriver det herop, så jeg har lidt mere plads. Tredje trin er at tage grænseværdien her, eller lade h gå mod 0 af alt det her. Og så får vi altså her, f mærke x0, og det bliver så ganget med g af x0, fordi h går mod 0, så det bliver bare g af x0. Så gange g af x0 plus f af x0 gange, det her er jo så g mærke x0. Og så kan vi egentlig bare se, at vi har det, vi starter med her. Det var egentlig det, vi skulle bevise. Så ja, det var det.